kan alle sammen rigtig hjerteligt velkommen til bibliotekspolitisk topmøde her i Herning. Vi er altid glade for at have gæster her i Herning, og det gælder jo ikke mindst jer, når I kommer her og vil tage jeres diskussioner om, hvordan man skal videreudvikle biblioteksvæsenet. I Herning der har vi en nedfældet politik om, at Herning skal være et attraktivt sted at leve, bo, arbejde og drive virksomhed. Det betyder også, at vi tillader sig at satse og har ambitioner på hele kultur- og fritidsområdet, altså hvor både sangen og musikken og foreningslivet og biblioteket i det hele taget skal have gode udviklingsmuligheder. Vi satser og vi investerer i kultur- og fritidspolitikken i Herning. Her har vi også et slogan, der hedder, her er alle muligheder åbne. Og det gælder selvfølgelig i hverdagen, det gælder på rådhuset, det gælder når vi taler demokratiets udfoldelse, og således selvfølgelig igen også på kultur- og fritidsområdet. Det betyder også, at jeg og vi i Herning er rigtig stolte over det nye bibliotek, vi for få år siden besluttede at lave lige centralt i Herning bymidte i gågaden. Det er et bibliotek, vi er rigtig stolte over. Jeg husker, da vi havde åbningsdag, den daværende kulturminister Marianne Jelved, da hun holdt indvielsestalen, sagde, at det var måske Europas mest moderne bibliotek. Det vakte glæde, og det gør det stadigvæk. Og i dag står biblioteket i Herning bymidte som en stor succes. Der kan man blive klogere, man kan fordybe sig, man kan mødes, man kan debattere, og det gør borgerne også. Det er i virkeligheden gået hen og blevet lidt af det moderne forsamlingshus i Herning. Andre vil også sige hej og velkommen til Herning, så jeg vil slutte af med at ønske jer nogle gode dage og et godt bibliotekspolitisk topmøde. Velkommen her. Velkommen til Herning. Håber I får nogle gode dage. Velkommen til Herning. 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 Ha' et dejligt ophold i vores skønne by. Velkommen til Herning. Velkommen til Herning. Hej alle sammen. Velkommen til Herning. Hej. Velkommen til Herning. Velkommen til Herning. Kom og besøg os på biblioteket.